Mit navn er Katinka Meyer-Worg, og i dag vil jeg vise jer et videoklip, som handler om verdens største alarmklokke, når man møder en ny. Vi kender den alle sammen, men desværre er der ikke særlig mange, som lytter til den. Måske har du allerede gættet, hvad det er. Værsgo. Så vil jeg lige komme med et eksempel på verdens største alarmklokke. Jeg tror, jeg har hørt historier om den her alarmklokke over 100 gange. Hvor folk ikke har lyttet til den. Jeg har selv prøvet det. Stort set alle i min omgangskreds har prøvet det. Rigtig mange klienter har prøvet det. Og mine venners venner har prøvet det. Og det er den her. Du har lige mødt en ny. Han eller hun er super sød. Og vi er i gang med checklisten her, ikke? Der er mange egenskaber her, som er i orden. Fedt, tænker man så. Så er det lige sådan, at den her person siger noget i denne her stil. Som regel rimelig tidligt i bekendtskabet. Jeg er bare ikke til faste forhold for tiden. Eller, jeg søger en kæreste lige nu. Og det er sådan en kæmpe alarmklokke, som står og brager lige foran os. Hvis du heller ikke er til faste forhold for tiden, fint. Hvis du heller ikke vil have en kæreste, fint. Men hvis det du går efter er villa, Volvo, vovkat, vovhund og børn, og hvad det nu ellers er, nogle mennesker går efter, så skal du virkelig lytte til den her alarmklokke. Fordi den kommer som regel en gang. Og det er rimelig tidligt i forløbet. Og det, der så sker, når en person har fået sagt det her. Lige i starten, jeg har selv prøvet at være den person også, der siger det her til en person, når de har mødt. Lige i starten, så møder man den her person. Det er rigtig hyggeligt, det er rigtig fint, men der er sådan et eller andet inde i mig, der siger, jeg skal lige huske at få sagt til ham, at vi bliver altså ikke rigtig kærester. Så det har jeg brug for at få sagt på et eller andet tidspunkt, og det kommer så ud. Og jeg har ikke lyst til at sige til ham, det er ikke dig, jeg vil være kæreste med. Det lyder meget bedre at sige, jeg er ikke til faste forhold for tiden. Eller, det er bare ikke lige nu. Eller, jeg har enormt travlt på arbejde, fordi der er altid en million gode grunde til, hvorfor det bare ikke lige skal være nu. Jeg er lige kommet ud af et forhold. Jeg har super travlt på arbejde. Jeg er lige flyttet til landet og skal lige etablere mig. Eller, min mor er lige død. Eller, der er rigtig mange gode grunde til det her. Og det kan også sagtens være rigtigt nok. Og det er jo det, de gode grunde, som regel noget, man finder på. Det er jo egentlig noget, som reelt foregår i virkeligheden, så man tror på den her forklaring. Og så tænker man, okay, det er jo så bare lige nu, eller bare lige for tiden. Så hvis nu vi ligesom bliver kæresteagtige, så kan det være, at han eller hun bliver klar senere, og så kan vi blive kærester. Jeg har hørt den her over 100 gange. Jeg kender 2 gange, hvor det faktisk er blevet til noget med at blive kærester. 2 gange, hvor den her alarmklokke har lyttet. Det er under 2%. Og jeg vil sige, den ene gang, der startede det med at gå fra hinanden, og så fandt de sammen igen senere. Fordi det, der sker, nu tager jeg den situation, hvor det er mig, der ringer den her alarmklokke og siger til en ny fyr, jeg lige har mødt, jeg er bare ikke til faste forhold i øjeblikket, fordi la. Så føler jeg mig om lettet. Nu fik jeg ligesom den ud. Så min skyldfølelse over, at den her person måske tror, vi er i gang med noget, som jeg ikke er i gang med, den forsvinder. Og så begynder jeg at opføre mig rigtig kæresteagtigt. Fordi nu er jeg ligesom fri til det. Så vi opfører os fuldstændig som om vi var kærester. Og den her stakkels mand, han begynder jo også at tro, at vi er kærester. Og så på et tidspunkt, så har vi en diskussion, og vi har været sammen i over en måned på det tidspunkt. Sådan cirka 4 gange om ugen. Det er sådan rimelig kæresteagtigt. Hvor han så siger et eller andet, hvor han nævner ordet kæreste. Og så bliver jeg sådan jamen vi er jo ikke kærester. Det sagde jeg jo ligesom fra starten. Så bliver han helt vildt ked af det, fordi, jamen det ved jeg godt, du sagde, men vi er, altså, kan tænke for fanden, vi er jo kærester i praksis. Diskuterede vi så et stykke tid. Og så gik jeg hjem og tænkte over det, hvor jeg så også tænkte, det var vi jo faktisk, han havde jo egentlig ret. Vi var jo kærester i praksis. Men jeg tænkte bare, ham bliver jeg ikke sammen med. Altså det er både mænd og kvinder, der ikke hører den her alarmklokke. Og jeg snød jo ham på sin vis. Fordi jeg siger, at jeg vil være kærester, og så opfører jeg mig kæresteagtigt. Hvad skal han tro? Og det her, og det er derfor, vi alle sammen, mere eller mindre, enten selv gør, eller kender nogen, der gør, der overhører den her alarmklokke. Fordi det er så svært, når vedkommende så i øvrigt opfører sig kæresteagtigt. Så det her lille ord, der hedder, jeg har bare ikke det faste forhold for tiden, det forsvinder i alt det andet, fordi man går og holder i hånd på gaden, og man går jo i seng sammen og alle de her ting. Så det jeg vil foreslå, at I gør, hvis I har den her tendens, eller fortæller jeres venner, at de kan gøre, hvis de har den her tendens, det er, når man hører den her alarmklokke,
som kan være helt fair, at en person kommer og siger, jeg kan simpelthen ikke overskue lige nu, jeg lige kommet ud af et forhold, eller min mor lige er død. Fair nok. Så skal du sige, ved du hvad, det er jeg rigtig ked af at høre, hvad det nu er for en krise, vedkommende har i sit liv. Jeg håber virkelig, at du snart får det bedre. Vi kender jo ikke hinanden særlig godt, og jeg ved egentlig ikke, om vi kunne blive kærester, men jeg ved, at det er det, jeg leder efter i mit liv lige nu. Jeg kan rigtig godt lide dig. Det kunne være, det kunne blive til noget. Når du begynder at kunne overskue det igen, så giv mig lige et ring. Så kan vi mødes, og så kan det være, at vi kan finde ud af noget. Så kan vi prøve at lære hinanden at kende og finde ud af, om vi skal være kærester eller ej. Det er der bare ikke særlig mange, der gør. De laver den anden. Hvis nu jeg bliver sammen med ham eller hende, så kunne det være, at vi blev det efterhånden. Og det er helt klart, det kan godt ske. Det sker. Bare rigtig sjældent i forhold til, hvor ofte denne her alarmklokke ringer. Og jeg vil næsten tro, at de der gange, hvor det er sket, så kunne det jo også sagtens være sket. Alligevel, hvis man havde sagt, okay, det synes jeg er super ærgerligt. Jeg kunne godt se, at du måske kunne være en potentiel kæreste for mig. Ring til mig, når du har det bedre. Eller man selv venter en måned, så ringer man til vedkommende og siger, hey, hvordan går det? Skal vi ses? Og så prøver man at lure i den samtale, at han eller hun nu ved at være et sted, hvor de er parat til et forhold. Uden at man ligesom har brugt en måned på at miste sin selvrespekt. Fordi det man også et eller andet sted siger til en partner, eller en person man gerne vil have, skulle være en partner, når man gør det her, det er, jeg respekterer ikke mig selv nok til at være sammen med en person, som også virkelig vil mig nu. Så man udsender også nogle ikke særlig gode signaler i forhold til selvrespekt og selvkærlighed. Så den vil jeg lige tage med, den her. Det er helt vildt så ofte, jeg hører den. Altså jeg vil sige, cirka en gang om ugen, gennem mange år, mindst en gang om ugen, så hører jeg en historie med den der alarmklokke. Hvis du tror, at det her klip kan hjælpe nogen, du kender, til at undgå unødvendig hjertesorg, så del det med dine venner.